Hej og velkommen til Michaels YouTube kanal, Sharefinder The World. Så har jeg været inde og kigge på PayPal Holding igen. Jeg har haft den før. Jeg fik den anbefalet ude på internettet. Jeg har fulgt den længe, også den. Den har lavet dyk. Jeg købte den heroppe i 67,71 i går. Så jeg er sådan lidt, hvis vi nu tager her. Så kan I selv se det, hvor den ligger her. Den ligger helt hernede, ikke? Den har faktisk været nede 60. Det var i 22. maj 23, der var den nede 60. Nu ligger den i, jeg var inde og købte den her i går i, hvor det var 67, jeg købte den i. Jeg var 67. Jeg var inde og købte den her omkring i går. Det er et godt bud lige nu. Det er svært i øjeblikket at finde nogle aktier. Jeg har været inde og kigge rundt omkring. Det er lidt svært at finde noget, jeg kan stå indenfor, men det her tror jeg vil være meget godt bud. Hvis vi tager en analyse på den, så kan I se hernede. Den står tæt på buy. Low det er 58, og nuværende 66,23. Profil. Nu kører vi den lige på dansk først, og tager vi den på engelsk bagefter, siger jeg regnskab her. I kan se her, den har været sådan en opadgående 22-23, det er nogenlunde ens. Driftindtægter, det er også okay. Renteudgifter, det kører også nogenlunde, ikke? Nu ser jeg ikke engang. Så vanlig post, inklusive andre ting der, ja. Vi kan prøve at se. Tager profilen, så er det jo selvfølgelig United States, den eksisterer. Og historiske data, hvis vi nu tager her. Den er her i juni måned, det var i går. 66,87, jeg var inde og købe den her, kan I se. 67. Så hvis vi går ned og finder noget lignende sidste år. Så kan I se, den har været oppe i 71, ikke? Oppe i 71, ja. Den har faktisk også været oppe i 90. I oktober 22. Jeg tror, det er meget godt bud at gå ind og handle i den nu, ja. Jeg har ikke sat noget logo på Pay Holding. Jeg synes ikke rigtig, jeg kunne finde noget, så I må selv lige gå ind og studere den lidt. Jeg har bare lige fundet den og lige fortælle jer om den her. I kan se, at markedsværdien er på 74,13 billion dollars. I kan se, at på 52 uger, der har det her kun haft et minus på 7,33, så det er jo ikke så alverden. Og på det højeste, den har været på, det er 103. Og det laveste er 58, ikke? Og den ligger på 66, så jeg synes, der er det et meget godt bud på at tjene nogle penge her. Ja. Nu skriver jeg det jo selvfølgelig på dansk, og så bliver jeg selv lidt forvirret. Ja, sådan er det sgu nogle gange, ja. Søkort, det lyder underligt i mine ører, men kunne det være, ja, det er det nok, ja. Okay, så hvis jeg tager 2 år, så kan I lige se, hvordan den er dykket her, ikke, på 2 år. Den har været op i meget mere, kan jeg se. Nå, det vidste jeg ikke, den var så meget op her. Den har været meget højere, kan I se. Den har været helt op i 308 dollar i 21. Ja. Den kan jo godt kravle derop igen, jo. Det ved man jo ikke noget om endnu, jo. Hvis man går ind og tager den her, så 5 år, så kan I så se, hvor den har været, ikke? Ja, den har jo selvfølgelig været op i, den har været helt heroppe i 288 af 21, ja. Ja, den kunne godt være et godt bud at gå ind og investere den igen, ikke? 95 dollar, det ville jo nok være sådan meget normalt. Det er da en 30 dollar mere, end den er i nu. Så, og så er der indhaver af dem, og der var, fandt jeg jo så vores bekendte. Der er Vanguard, der er BlackRock, der er Morgan Stanley herinde, norske bank er her, ikke? Dem kender jeg jo i forvejen. Og jeg går ikke ud for, at de går ind og handler i den, hvis de mener, at det er noget værre lort, rent nu sagt. Nej, det tror jeg ikke, de gør. Og analysen, som jeg sagde her, der var den her, tæt på bare, ikke? Den gennemsnit, den er 91, det gennemsnit, ikke? Og høj, det er 160, ikke? High, ikke? Ja. Jeg går lige over på engelsk, og lige over på mit prøveengelsk her, søgeord her. I found this stock.
PayPal holding. I think this stocks is a nice stock to buy. It's a very low right now, yeah. And I say this only also to the Danish people. And you can see here how the historic data is 66.23 dollars and last year at the same time was up in 75.68 dollars, I think. And you see in the middle I have been up in 94.96 dollars, and I saw also sometime some else 103 dollars, eh? It's a $30 you can make on this one here. Then it's down. I don't think so. This will stay down. I think them will go up again. Yeah. I have buy yesterday to $67. Yes. I think this price was good. Yes. You could still go in and read about them in Yahoo. Yeah, let's say you can go in and read this. You could go in here in this one here, and we could say here. I do not this. There's something new. I don't understand why it is so low down right now. I don't understand. No. But I say you can go in here and see here in Tekta. Tekta is falling. It's in 2022 December 7.38 million, and now then I fall little, yes. But you can see here, this is the I think this stocks will be come up again, yes. I say this all the time to also to the Danish people. You remember, always go in and read about them before you buy. There can be something I don't have read. It's very important for me you read about them, and I can only see these stocks will go up. Yes, I can see this stock you will make some money on if you go in and buy it. Yes, and the long time. Yes. You can see here in June, and they're better in September and June and March, I think. It's better, yes. Netto, 795, and here it's better, eh? No. Small, yeah. I think you should go in and buy right now, yeah. That will be a good buy for you, yes. I think you will could make some money on here, yeah. It's like 5 years, you can see it where we are now. We are down in $63.49, and we go over the 20. In 20 was 1920, yes. And here 120, and up here in 300, yeah. I think it's here, this is a very good, eh? Doesn't go up here, you will make $25, yes, and one stocks, yes. This is very good, yeah. And I've been down in $16, yes, yeah. I go back to Denmark again. Jeg synes det bestemt på. Jeg synes det bestemt, I skal gå ind og kigge. Jeg synes, den ser ganske spændende ud. Ja.
Oh, nu røg vi ud. You can see here, $66.23, yes. I must say okay for this one, else cannot come in. And you see, say Yahoo here. What the fuck, man? Yahoo. Go back to Yahoo again, yeah. Go in here. And you can see it. I think take the chart again, you can see here it's then have been up in 85 here in 2023, then I've been here in April, I've been up in 74, this is also up, so I've been down in May and June 11, then I've been up in 66 right now, yeah, it's the same, man, yeah. I think if this go up here too, it's a very good buy. It's $25 on a stock, yeah. And 91 is also okay, yeah. I say this with the holders, eh? You can see in here, there's a lot of people you know, you have seen before. And the chart, yes. Try self and go in and read about them and find out on this is a stock for you. Maybe. For me, it's all right, yeah. I buy it yesterday, yes. I go back to Denmark again, yeah. Ja, og til jer andre, jeg vil have, at I selv går hen og sidder og læser lidt om den. Der kunne være, der står noget, som jeg ikke lige vidste noget rigtigt noget om, men jeg synes, den ligger meget, meget lav. Altså, det ville være sindssygt ikke at gå ind og købe den, altså. Fuldkommen sindssygt. Den er da super billig lige pt, ikke? Jeg vil se, hvor den har været. Den har jo været helt op i $308 i 21, ikke? Og der, hvor det var helt kris, hvor det var virkelig galt, ikke? Med coronatiden, ikke? Der var den i $86, ikke? Jeg kan igen se, at det er et godt bud. Og alle bruger det jo i dag, ikke? Til indkøb af de forskellige ting, ikke? Så i udlandet i hvert fald, ikke? Ja. Så ja, det var lige det, jeg ville vise jer. Der var ikke ret meget med billedet af den her PayPal holding, ja, jeg kunne ikke rigtig finde noget logobillede, selvom der ligger masser derude, men der er sådan der er nogle copywriter på, så derfor kunne jeg ikke lige finde noget der. Men gå selv ind og kig og finde ud af det, om det er noget et bud for jer det her, ikke? Ja. Jeg smutter igen og til den ene spil. Have a good day to YouTube. Hey.